Hej alle sammen og velkommen til den 13. PHP videotutorial her på netprogrammering.dk. I den her video der vil jeg fortælle lidt om, hvordan du kan bruge include-funktionen til at inkludere indhold fra andre sider på en given side. Og dermed bruge den her include-funktion til et slags template-system. Det her template-system det vil gøre det muligt for dig at rette indhold på en side, hvorved at det så vil blive rettet på flere sider. Men det vil jeg så se i løbet af den her video. Som I kan se her, så har jeg lavet tre filer. Jeg har for det første en fil, der hedder template. Jeg har en header og en footer. Header og footer, de er helt tomme begge to. Min template-fil, den består af tre divs. Den første div, det er en header-div. Den anden div er en indholds-div. Og den tredje div er en footer-div. Hvis man så den her i en browser, så vil den se sådan her ud. Oftest, når man laver hjemmesider, så er det faktisk kun indholdet herinde i ens indholdsdiv, som er unik fra side til side. Derfor ville det være smart, hvis man kunne lave et system, hvor ens header og footer altid var den samme på i alle ens filer. Derudover så kunne det også være super smart, hvis man kunne lave en central fil, hvor man kunne ændre i sin header, hvorved at det vil blive ændret på alle ens sider. Og det er altså det, jeg vil vise i dag, hvordan man kan gøre det her med en include-funktion. Og det er faktisk mere simpelt, end man lige tror. Det første jeg vil gøre, det er at hoppe tilbage i NetBeans. Det jeg kunne tænke mig at gøre, det var at styre min header og min footer fra en ekstern fil af. Og det gør jeg så med include. Så jeg prøver først at gå ind her i min body tag og skriver p. Og herinde der bruger jeg så min include funktion. Og der kunne jeg så godt tænke mig at inkludere min header fil. Lige nu er min header fil tom, men det får vi lavet om på om lidt. Sådan der. Det jeg så vil gøre nu, det er i stedet for at jeg har den her div til at stå direkte i dokumentet, så vil jeg gerne kopiere den og sætte den ind i min header. Sådan der. Jeg prøver at gemme min header op ind i template igen. Det der så er sket nu, det er at i stedet for at jeg har den her div skrevet direkte i min template fil, så har jeg i stedet for inkluderet min header fil, hvor i min div den nu står. Læg mærke til, at inde i min header-fil, der har jeg ikke nogen body tags, head tags eller html tags, fordi de er allerede inde i min template. Det samme det vil jeg gøre med min footer, så den tager jeg også og kopierer. Sådan der, og sætter den ind i footer. Sådan, hopper tilbage, tager også lige at kopiere den her. Og så i stedet for at inkludere min header, så vil jeg gerne inkludere min footer. Sådan der. Hvis vi så prøver at gå ind i min browser igen og ser den her, så skulle den gerne se ud som præcis som før. Og ja, det gør den. Den eneste forskel det er nu, at header-divnen heroppe, den bliver hentet fra en anden fil, og det samme gælder fra footer-divnen. Det eneste, som egentlig står i min template-php-fil, det er den her indholds-div. Du sidder så måske og tænker nu, okay, hvad kan jeg bruge det her til? Og lad mig vise dig det. Jeg prøver at hoppe tilbage i NetBeans. Det jeg så gør nu, at jeg lukker min template, og så går jeg herover, trykker copy, og så laver jeg to filer. Og jeg laver to filer baseret på min template-fil. Og det gør jeg ved at sætte ind og sætte ind. Så nu har jeg altså to filer liggende her. Jeg prøver at åbne dem begge to. I template 1, der skriver vi indhold for 1, og i template 2, der skriver vi indhold for 2. Godt så. Jeg prøver at gemme og vise de her to i browseren. Som I kan se, så har vi nu template 1 filen, hvor vi har indhold for 1, og template 2 filen, hvor vi har indhold for 2. Vi har altså unikt indhold inden i indholdsdiven i begge filer. Forestil jer nu, at vi har 100 filer for eksempel, som alle sammen er bygget op omkring vores template fil. Vi har en forside, vi har en om site side, vi har en kontaktside, vi har en hel masse forskellige sider. På alle de her sider, der kunne vi godt tænke os at ændre headeren. Det smarte ved, at de så er bygget op omkring den her template, det er, at headeren den styres fra en ekstern fil. Så i stedet for at skulle ind i hver evig eneste af de her 100 filer og rette i headeren, så kan jeg så bare gå ind i den her ene fil, som hedder header, som er inkluderet i alle 100 filer, og rette det, jeg skulle. Og derved så vil alle de 100 filer blive opdateret med mine rettelser. Jeg kan prøve at vise det. Jeg hopper lige tilbage i NetBeans. Så prøver jeg at gå ind i min header. Og så skriver jeg så, header er ny. Prøv at gemme. Går tilbage. Og husk nu på, at jeg kun har rettet det et sted. Så prøv at opdatere min template 2.
så står der nu, header er ny. Hvis jeg går ind i min template 1 og opdaterer den, så står der også, header er ny herinde. Det vil sige, at den er altså blevet opdateret på begge mine sider, uden at jeg har skulle være inde og ret i nogen af dem. Det vil så spare dig for en hel masse tid, hvis du en dag skulle gå hen og få en masse sider på din hjemmeside. Så kan du altså bare rette det et sted, og så vil det blive opdateret alle steder. Og så lige et par sidste bemærkninger. Jeg hopper lige ind i NetBeans. Her der er inde i min header, som I kan se. Og her er det altså vigtigt at huske på, at man ikke må have nogen HTML tags eller body tags herinde. Man må ikke have nogen sideopsætning inde i de filer, man inkluderer, for de er allerede inde i den fil, hvor headerfilen blev inkluderet på. Ellers så vil du lave dobbelt op af det hele. En anden ting, som er utrolig vigtig, det er, at du altid bruger absolute stiger på f.eks. links i de filer, som du inkluderer på andre sider. Absolute stiger, det er, som du kan se her, sådan en her, hvor du skriver hele adressen, i stedet for, at det bare er sådan en her, som er en relativ stil. Jeg vil ikke gå ud i nogen forklaring om, hvorfor. Det er en lille smule indviklet at forklare, men hvis du har mod på det, så kan du bare google det. Men det er i hvert fald vigtigt at huske på, at du skal altid bruge absolute stiger på de filer, hvor, som skal inkluderes på andre sider. Og det var faktisk, hvad jeg havde til jer i den her video. Håber, det er noget, I kan bruge til noget. Det er i hvert fald noget, der kan spare jer for en hel masse tid. I næste video, der vil jeg kigge lidt på, hvordan du kan skrive til filer med PHP, og dermed lave en simpel gæstebog. Men det bliver altså i næste video. Så indtil da, så vil jeg bare sige tak for den her gang, og vi ses jo nok i næste video.